Ja, det gik lige før vi nåede grænsen for, hvor lang tid man måtte optage ifølge Screenomatic, så vi tager lige en gang til perspektivering. Øhm, med et modernistisk synspunkt, så synes vi, at jeg Hassan formår ligesom at bryde de normale normer for, hvordan man skal lave digte. For eksempel det der med, at man bygger noget op i, du har nogle verser, så har du nogle sekvenser. Strofer. Strofer. Jeg ved ikke, hvorfor mit hoved sagde sekvenser. Du deler det op i strofer, og hvor der selvfølgelig er en række rim, som du også kan analysere på. Men det har jeg Hassan jo tydeligvis ikke gjort brug af her. Det er meget lige på, direkte, korte sætninger, uden at dele det op i strofer. Derudover laver han også sine egne ord, som for eksempel flergraderi i andet vers, som også er et træk på modernismen. Ja, at han ligesom danner sine egne ord, hvis man kan sige det sådan. Mm. Ja, skal vi snakke lidt om, hvad vi selv synes om det, at have læst en digtsamling og analyseret på det. Hvad synes du, Martin? Jeg synes, det har været rigtig fedt. Nej, jeg synes, det er en fed digtsamling, fordi det er provokation mod det danske samfund, og der er aldrig nogensinde noget, der bliver ændret, hvis ikke det kommer op til diskussion. Og en provokerende digtsamling som det her, det skaber diskussion, både i medierne, men også i dagligstuen. Så det synes jeg har været fedt at læse. Mm. Altså, som digtsamling synes jeg ikke, det har været specielt fedt. Jeg er ikke så meget til digte. Men når nu det skulle være, så synes jeg, at det var meget interessant at læse den her. Fordi at blandt andet, som Martin siger, så er det noget meget debat igangsættende. Ja. Og noget meget aktuelt. Det var en spændende digtsamling. Ja. Hvis man nu skulle læse en, Ja. så er det fint nok at læse den her. Jeg synes personligt, at det har været sjovt at se de forskellige former for digtsamlinger. Vi havde besøg af ham der Dyben, som jeg ikke husker, hvad hedder. Mads Pilgrim. Nej. Ham der Dyben der. Myggen, præcis. Vi havde besøg af ham, Mads Myggen der, og han præsenterede os for nogle forskellige former for digtsamlinger. Og så at læse de digtsamlinger, set i forhold til Yahya Hassan, som jo er helt anderledes, det synes jeg har været spændende, ligesom at kunne få sådan brede, eller forskellige former for digtsamlinger. Det synes jeg personen har været rigtig spændende. Så det var alt herfra. Skal vi sige farvel på 1, 2, 3 nu? 1, 2, 3. Farvel!